Geografi på seminariet har for mig blandt andet betydet, at jeg i efteråret 2012 kunne tage på udveksling i Canada, hvor jeg studerede med folk fra hele verden. Jeg fik mulighed for at se min egen uddannelse i et helt andet perspektiv, og sluttede af med et praktikophold på en canadisk skole, hvor jeg underviste dem i lande og kulturer. Men hvad er det, der gør geografi så spændende? Det er blandt andet, at verden er i konstant forandring, og dermed også faget. I undervisningen har vi blandt andet diskuteret fordeling af verdens goder, fair trade, bæredygtighed, folkesundhed og hvorfor det er, at man overhovedet skal støtte ulande. Altså alt i alt noget, som alle elever har en holdning til. Undervisningen inden for seminariet har været interessant, fordi at den også har kaldt lidt på, at vi har taget ud af klasseværelset, nemlig på ekskursioner, og vi har også lige været en uge på Island, på studietur i Island. Faget lægger også op til et tværfagligt samarbejde, hvor man blandt andet kan arbejde med emner som bæredygtighed, madspild og naturressourcer, blandt andet i form af samarbejde med fag som hjemkundskab og biologi.